Hej igen. I den her video vil jeg vise, hvordan man kan lave skarphed på dine billeder, eller hvordan du kan hive lidt flere detaljer frem, sådan synsmæssigt. Jeg undskylder lige, jeg er snothamrende forkølet, men jeg håber, I kan følge med. Det kommer til at gå lidt stærkt, fordi det er faktisk 3 metoder, jeg vil vise i den her video. Den første metode, I kan se, jeg har åbnet mit billede. Den første metode, tror jeg, der er rigtig mange, der kender. Det er filter, sharpen og den, der hedder unsharp mask. Der er rigtig mange, der bruger den, og den er for så vidt også okay. Den har bare en tendens til at... Altså, den er okay til lige de sidste småjusteringer på et billede. Man kan sidde og lege lidt her. Og man vil kunne se, der er et mærkbart resultat. Jeg bruger den stort set aldrig, fordi jeg synes, den laver for meget støj, og jeg synes ikke, den er så fleksibel. Men den er brugbar, du kan se før, efter, hvis jeg scroller ind. Og her. Før, efter. Hvilket er en forholdsvis mærkbar forbedring. Og hvis du ser det på det store billede, før, efter. Det er okay, men jeg synes ikke, det er helt optimalt. Den anden, jeg kan lige tilbage til udgangspunktet. Den anden metode, jeg viste, det er nok den metode, jeg bruger allermest. Det første, jeg gør, det er, at jeg duplikerer mit billede ved at trække herned med venstre museknap. Og jeg skal lige scrolle ud. Derefter gør jeg op på den, der hedder filter, other og high pass. I vil nu kunne se, det ser lidt... jeg skal lige... Der. Det ser lidt sjovt ud. Igen her, der kan I lege lidt med indstillingerne, alt efter hvad det er, jeg sidder og råder med. Jeg plejer at ligge på mellem 1,5 og 2 i pixels. Jeg klikker OK. Jeg vælger i blending mode, vælger den, der hedder overlay. Og ja, for lige at vise før og efter, Den her, det er nok den, jeg bruger allermest. Hvis nu jeg har givet den for meget i mit high pass filter, så justerer jeg på min opacity heroppe. Det er super enkelt, super hurtigt, og tit så laver jeg også en action over det, hvis jeg har flere billeder, jeg sidder og redigerer. Den sidste metode, jeg vil vise, den er en smule mere indviklet. Jeg håber, at I kan følge med. Det første jeg gør, det er, at jeg duplikerer mit lag. Det skal lige siges, den her metode, det er den metode, man bruger, hvis man ikke vil have støj, hvis man skal tilføje rigtig meget skarphed. Men som sagt, jeg har duplikeret mit billede her. Jeg går op på Image, Adjustment, Desaturate. Derefter går jeg op på Image, Adjustment Levels. Og øger lidt på den sorte, lidt på den grå, og et my på den hvide. Jeg klikker OK. Derefter går jeg over i vores channels. Her. Klikker en gang. Og jeg vælger bare den røde kanal. Det gør jeg ved at klikke på den. Og oprette en ny kanal ved at trække herned, eller en kopi af den røde kanal. Det ser lidt spøjst ud, men jeg skal nok love, det skal nok blive bedre. Det jeg så gør, det er, at jeg loader min selektion her. Det gør jeg ved at holde command inde på min Mac. Jeg går ud fra, der satser på, det er kontrol på PC. Jeg vil nu kunne se, at jeg har en selektion. Jeg skal lige inventere, eller omvende min selektion. Det gør jeg med Shift Alt og Shift Command. Shift Command I. Hvis ikke du er inde i alle de der genvejstaster, så kan du også gå op på Select og vælge Inverse heroppe. Det jeg så gør, det er, at jeg sletter min kopi af det røde lag. Går tilbage i min layers. Fjerner mit sort-hvide lag. Vi kunne se, nu har jeg en selektion omkring nogle af de steder, jeg godt vil have gjort en smule mere skarp. Det jeg så går op, jeg går op på filter. Nu skal jeg lige
markere det lag, jeg vil tilføje min skarphed på. Jeg går op på filter, sharpen og en sharp mask. Nu skal jeg lige komme ind her, så I kan følge med. Det her, det er nok den bedste måde at justere skarphed. Det eneste minus, der kan være, det er, at effekten er ikke så... Hvad hedder sådan noget? Altså, den er rigtig god til de sidste små finjusteringer, hvis du har en større... det er svært at forklare. Hvis du nu sidder med et billede og har en masse små, fine detaljer rundt omkring, så er den rigtig, rigtig, rigtig god. Den anden måde, jeg viste med overlay og high pass filter, den er også god. Men jeg synes bare, at den her, den virker meget bedre, og man støj og så videre, det, altså du får ikke noget støj med, når du gør det på den her måde. Det du kan risikere, det er, at du kan se i skyggeområderne, ligesom her, så kan du godt risikere, at det bliver en smule mørkt. Men altså, det er også noget med indstillinger. Du kan lege med dine indstillinger hernede, alt efter dit billede, og hvordan du nu synes, det skal være. Før, efter. Jeg klikker OK. Der var lige en myg. Klikker Command D for at slippe min selektion. Og du kan se, og du vil nu kunne se det færdige resultat. Jeg synes faktisk, det blev okay. Jeg håber, I kunne bruge videoen, og undskyld, fordi jeg snøvler lidt, og er en smule træt. Jeg har haft feber de sidste par dage, så jeg håber, I vil bære over med mig. Vi snakkes ved.